Nyheder. Okay. Ja. Gode nyheder. Okay. Okay. Ikke for mig. Okay. Men for Christian og Amanda. Tillykke til dem to. Yeah. Congratulations. Ja. Jeg håber så meget, at det lykkes. Altså, jeg håber så meget, den dreng. Men de lykkes jo. Ja, nej, men, altså, der kunne ske. Nej, nu er de på det stadie. Hvor de de er på det. Ah, ja. Okay, okay. Altså, de på, fordi så tænker jeg, så er de på det første år. Ja, det giver mening. Ja, man siger altså, at man lige venter 10 uger. Ja. Ja, men tillykke til dem. Ja. Yeah. Jeg tænker også, jeg har lidt en feeling for, grund til, at de begyndte at snakke så åben omkring det andet, var netop fordi, det var lykkes. Det har jeg andet omgang. Nej, jeg føler kun, de lige har fået at vide, det lykkes. Det tror jeg ikke. Så er der ikke nogen mening med at holde det hemmeligt. Nå, men jeg har, det ved jeg ikke, jeg har bare sådan en feeling af, at de netop har prøvet, og der har været gode tegn på det, som har gjort sådan, at de har kunnet åbnes op om det andet, fordi det er fortid, og der er en ny på vej alligevel. Men det ved jeg ikke, det kan også være fuldstændig ligegyld.